Hallo Steve, der Titel des Artikels ist Gewalt gegen obdachlose Jugendliche bilden ihre Taten und der Schriftsteller ist unbekannt und das Thema ist Hasskriminalität und Handlungswiedergabe. Der Inhalt in der Artikel beginnt in Köln und der Artikel handelt von zwei 16-jährige Jungen. Sie hatten mit Taten und Schlag Obdachlose misshandelt. Außerdem haben sie die Ereignisse gefilmt. Eine Schulfreund hatte der Polizei berichtet und die Polizei in die aber die Polizei nahm die wichtige Spur und die Opfer wurden nicht gefunden. Und Textanalyse. Der Artikel ist von 8. Januar 2008 und der Artikel startet mit einer Spalte, die ist übergeordnet Information und die Spalte wird der Artikel vertieft und er ist aus einem Bild und das ist ein Bild auf einem schlafen Obdachlosen unter der Kölner Hohenzollernbrücke. Und ich habe eine Personencharakteristik für die zwei jungen Julia und sie ist sehr stolz von ihren Videos und sie sind 16 Jahre alt und wir wissen nicht ihr Aussehen, weil das ist nicht in der Artikel beschrieben. Verkleidet. Wir wollen zu letzte Pizza Eiweitern und in letzte Pizza tötet Charlotte seinen Ex-Freund, weil sie ist eifersüchtig und weil er einen neuen Freund finden und aber letzte Pizza, das ist nicht Hasskriminalität und ja, das ist nicht Hasskriminalität, weil die Obdachlose in der Artikel, sie bleiben misshandelt, weil sie Obdachlosen ist. Danke. Ja, og nu vil jeg så gennemgå de 10 sætninger, vi har lavet. Og vi kan se her i starten, der skal vi lave en sætning med verbet i ental. Og vi har så skrevet, han slår en hjemløs, og at han slår, så jeg slår i ental. Så en sætning med verbet i flertal. De slår de hjemløse, så på grund af det de, der slår, så er verbet så her i flertal. Og så en sætning med sammensat verbet. Sammensat verben begynder med PRP eller PV, og de har udtrykt deres had og har udtrykt deres PVP, faktisk ligesom det sidste her. Så skal vi så skrive en hel sætning, som indeholder en ledsætning, som er indledt med deres ven, vejle eller alt, og de udtrykker deres had, fordi de hader hjemløse. Og så er det så vejle her, som starter ledsætningen, og derfor skal Harsen så til sidst. Så i den næste, en hel sætning, som indeholder en ledsætning, som er indledt med das, wenn, eller alt, hvor verbet i ledsætningen er et sammensat verbum. De slår de hjemløse, fordi at de hader dem. Og så for at sige Harsen, så er det så Harsen til sidst, fordi det er et sammensat verbum. Og så en ledsætning, som har et adverbial på jokerpladsen. Og der er det så imellem den 6. og den 27. oktober 2000. Imellem den 6. og den 27. oktober 2007 finder en regel sted. Og det er så adverbial imellem
her, som så er på jokerpladsen. Vi skal så skrive et par sætninger, hvor vi bruger nominativ, akkusativ og dativ. Og den første sætning, der bruger vi nominativ over akkusativ. Ja. Fordi de unge begår kriminalitet. Og nominativ bliver brugt ved de unge, hvor det bestemmer de, hvordan det skal være båret. De, der er, hvad det skal være. Og så ved trekant, eller ved akkusativ, så bestemmer det også, hvordan kriminalitet er båret. Og i den sidste her, så bliver der brugt dativ, og det er de unge begår kriminalitet overfor hjemløse. Der kan man se, at kriminalitet det er akkusativ, og så er det så opdragslås, at den bliver begået imod sammen af hensynsled. Og hensynsled det binder sig til dativ, og der vil være brugt dativ til den her sætning.